I mange af livets situationer kan man have glæde af afslapning. Du får nu muligheden for at slappe af i de kommende 10-15 minutter. Start med at løsne dit tøj. Du skal tjekke, at det ikke strammer omkring livet, i halsen, ved ærmerne eller andre steder. Så skal du finde dig et godt sted, hvor du kan spænde af. Du skal være opmærksom på, at det er et sted, hvor der er mulighed for alle dine muskelgrupper, at de kan hvile fuldstændig ud. Det kan være i liggende stilling, måske på en stor seng, en madras på gulvet, din divan, eller i en behagelig lænestol. Når du har fundet sådan et sted, så vil jeg bede dig om, hvis det er muligt, at dæmpe belysningen i det lokale, du befinder dig i. Og så skal du sørge for, at du ikke bliver forstyrret i det næste kvarters tid. Altså, husk mobilen, træk telefonstikket ud, og lyt så opmærksomt til min stemme, og forsøg, så godt som det er muligt, at udføre de ting, jeg beder dig om. Luk dine øjne. Dine øjne er lukkede. Du har lukket øjnene. Du føler dig rolig og afslappet ved den tanke, at de næste 10-15 minutter er dine minutter, som du bruger positivt på dig selv og dit helbred. Du tænker på det, jeg siger til dig, med lukkede øjne. Du behøver kun at tænke på det, jeg siger. Det er som et behageligt, tiltrængt ferie- og rekreationsophold, hvor du har foretaget de nødvendige forberedelser, så du giver dig selv en tiltrængt lejlighed til at få hvilet fuldstændig igennem og lade op med ny og positiv livsenergi. Arme og ben føles allerede tungere. Dine arme og ben føles tungere. Og du er afslappet. Afslappet. Åndedrættet ånder mere og mere regelmæssigt. Helt af sig selv. Hele kroppen føles afslappet. Benene føles afslappede og tunge, som om de på behagelig magnetisk måde drages mod underlaget. Dine arme føles også varme og tunge. Tyngde og varme føles op langs ryggen, i nakken og frem i ansigtet. Musklerne i dit ansigt, i armene og i benene bliver bløde og afslappede. Du kan give afspændingen lov til at forplante sig ud i hver enkelt lille muskelgruppe i hele dit ansigt. Først omkring øjnene. Musklerne omkring dine øjne bliver bløde og afslappede. Kæbemuskulaturen bliver blød og afslappet. Fra et punkt i panden, op over issen, om i nakken, skuldrene, over- og underarmene. Helt ud i hænderne, ud i fingerspidserne, forplanter afspændingen sig. Som varme og behagelig kriblen. Hele din krop er afslappet. Musklerne er bløde og afspændte. Også musklerne i dine ben. Helt ud i dine tæer. Fra top til tå forplanter afspændingen sig. Det føles som du gradvist synker ind i en behagelig døsighed i dig selv. Og i takt hermed
føler du dig mere og mere rolig. Mere og mere afslappet. Du lytter kun til min stemme. Kun til min stemme. Du behøver kun at tænke på min stemme. Koncentrer dig om min stemme. Lyt koncentreret til det, jeg siger. Du føler dig rolig og afslappet. Rolig og afslappet. Lidt efter lidt, i takt med at du synker ind i den behagelige døsighed, føler du dig mere og mere søvnig. Og du føler dig rolig og afslappet. Rolig og afslappet. Åndedrættet ånder helt af sig selv. Regelmæssigt og dybt. Det ånder regelmæssigt og dybt igennem dig. Regelmæssigt og dybt. Hold kun fast i min stemme. Åndedrættet ånder helt af sig selv. Regelmæssigt og dybt. Regelmæssigt og dybt. Og du mærker, at du kan falde i søvn. En god, dyb, tiltrængt søvn. Åndedrættet er regelmæssigt og dybt. Det fungerer regelmæssigt og dybt. Og for hver udånding, du foretager dig, mærker du, hvordan søvnen bliver dybere og dybere. I takt med, at du lader dig synke ind i den behagelige døsighed, i din afslappede krop. Og du bestemmer selv, hvor dybt du går. Søvnen kan blive dybere og dybere. Dybere og dybere. Og du føler dig rolig og afslappet, mens du lytter til min stemme. Åndedrættet er regelmæssigt og dybt. Du lader dig sikkert snart falde ind i en dybere søvn. En dyb, rolig, tiltrængt søvn. En dyb, rolig søvn, hvorfra du kan vågne udhvilet og vel tilpas, fyldt med ny og positiv livsenergi til at kunne følge dine daglige målsætninger. Og din søvn kan blive dybere og dybere. Dybere og dybere. Dybere og dybere. Du falder ind i en dyb, rolig søvn, når du behøver det. Åndedrættet er regelmæssigt og dybt. Regelmæssigt og dybt. Regelmæssigt og dybt. Og du kan sove dybt og roligt. Sove. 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 Og mens jeg tæller fra 10 til 0, mens jeg tæller fra 10 til 0, kan du under alle omstændigheder lade dig synke igennem yderligere 10 dybe lag af ro, af afspænding og hvile.
lad dig synke igennem 10 dybe lag af ro, afspænding og hvile igennem hele din organisme, mens dit sind og dine tanker falder fuldstændig til ro. I takt med min nedtælling fra 10 til 0. Dobbelt så meget ro, afspænding og hvile på hver tal, som på hver af de forudgående, som når jeg om lidt starter nedtællingen. Når jeg når 0, er du så rolig, afspændt på alle mulige tænkelige måder, afslappet og vel tilpas, som du har brug for netop i dag. Og du kan da til enhver tid vække dig selv, når du har brug for det. Bed inden i dig selv at tælle op fra 0 til 10. Og forestil dig, at det er en behagelig, dejlig morgen, hvor du gradvist vågner efter en god nats udhvilet søvn, fyldt med ny, sund og positiv livsenergi. 10. Din afspænding dobles. 9. Afspændingen dobles endnu en gang. 8. Mere og mere ro og afspænding. 7. Ferie, rekreationsophold. 6. Dybere og dybere. 5. Ro, afspænding og hvile. 4. Mere og mere afspændt, vel tilpas. 3. Dybere og dybere. 2. Fuldstændig afspændt. 1. Afslappet. Rolig, dyb. Regelmæssig hvile. Og 0. Så rolig. Afspændt. På alle mulige tænkelige måder. Afslappet og vel tilpas, som du har brug for netop i dag.